tror han kaldte det Angry Crack. Hvad sker der med det kamera? Det er sådan der, hvor han kommer ikke. Vi har faktisk bare meldt at lave ren afslapningsdag. Fordi vi alle sammen arbejder så hårdt i hverdagen, og så ren afslapning. Få fri for konerne, nu skal du drikke, så vi tog hjem fra. Nej, det skal ikke ske. Jeg tror bare, du bliver glad for at høre det. Hvornår er det kommer og henter os? Hvordan har vi bestilt den partybus til? Nu gider jeg ikke vente længere. Ja. Striber, jeg tror du er Nå, hvad skal vi? Ja, men stå her. Vi skal spille Pokémon Go. Tarzan med. Det du har gættet, hvad vi skal nu? Nej. Skal vi op med det der? Nej, vi skal ikke op i sådan noget. Ja, vi skal da. Vi skal da op og klatre. Kæmpe længe. Skal vi også Elo, eller klarer vi det nu? Det skal du. Nej, du kan nu, Jacob. Du skal ikke. Kæmpe skal ikke. Kæft, det bliver fedt, ja. Det er sygt. Hallo, I skal ikke få mig til at grine. Jeg kan ikke nå trinene. Hvad? Skal jeg ikke? Ej, det ser tricky ud. Ser det fast? Skal... Ja. Hvad gør du? Må jeg lige se, hvad du nu gør? Nej, jeg må ikke komme foran. Jo. Jeg skal lige se, hvordan man gør. Det er jo pænt farligt. Det er kraftigt godt, jeg har fået på det en kald i. Det går fandme ondt i bolderne, det her. Hej Pau, pas på! Er det ikke sjovt, jeg? Nej, det er fucking nederen. Jeg er bange. Hey! Hey! Er det ikke fedt? Hey! Glæder dig til den her, det er en lang svævebane. Lang? Ja? Nej, ikke helt lang. Jeg gider ikke mere. Hvad sker der for det her? Det er også givet af det der, faktisk. Det er jo heller ikke deres egen del. Ej! Du vil have en stang i løg på. Jo, det er klart, når du løber. Ret nu en. Det er godt lidt dyrt fedt. Det kommer sådan en fugt. Det er dyrt fedt. Du gør snit der, Jacob. Jeg kommer efter dig! Hvad siger Jacob? Var det fedt?
Fuck, man får møg med at fare på den her. Og der er du ved med at trykke på den ringklokke. Ja. Tænk. Stop med at spille musik. Jeg skal have flere i jakken på. Prøv at løbe over den der, Jacob. Jo, den er stiv at løbe på. Ja, løb. Kend dig ret. Prøv at løbe. Bare hold i snoren, Jacob, i stedet for. Sådan er jeg. Og så bare, de er mega stive. Løb. Løb nu. Det er jo nemt. Hvis jeg skal melde mig til den der Ninja Warrior næste gang. Ja. Griber du? Nå. Er det? Nej, Jeppe. Den er hårdt nok, så lad være med det. Ja, jeg har ingen balance. Hold op. Hvorfor fanden ventede du ikke også? Nej, det havde da været hurtigere. Hurtigere? At du ventede. Lad nu være med det der. Det kan jeg sgu da ikke. Jeg kan ikke fange snorene. Lad være, Jeppe. Hold kæft, jeg giver dig en røvfuld, når du kommer over på den anden side. Ja, det håber jeg, fordi... Hold! Det er du sgu da ikke. Så står der stille, dit fede abe. Jeg kommer op fra dig, så jeg kan jo smide dig af. Nej, det er da pisse irriterende. Og så fik du nøjeren på den der gangstig lige pludselig. Det var irriterende. Du fik et svært. Jeg er lavere, hvis du står en meter over luften. Jeg er der ikke helt. Han er fed på, eller hvad? Jeg har ikke nogen bryllup. Så sagt. Du er min bryllup. Dagen inden min bryllupsdag. Jeg har polterappen, og jeg er fucking skider tisse på dig. Alle døre udvendigt. Hvad Er det lige dig med sådan en skat? Yep. Nej, Morten, jeg spil på mig selv. Nej, nogen politi er ambulance. Nej, hvad har vi gjort? Hvor er sådan en? Ja, bare tag den. Så vil jeg have det til Men det gør ikke så meget. Ej, var det glas? 4,5. Nej, det var plastik. Det går han lige af. Nej, vi hygger os.